Jeg vil sige velkommen til depositionen fra Union Therapeutics, som består af Mads Jellingsø, Eva Stensgaard og Frank Laborn. Vi har modtaget jeres præsentation, og som sagt, så har I 15 minutter, og de starter nu. Værsgo. Hej, og mange tak for tiden, fordi vi må tale med jer. Hvordan er det rent praktisk? Skal jeg vise præsentationen under mødet, eller gør I det der, eller hvordan, hvad plejer I at... Kan I se skærmen, hvis jeg viser præsentationen her, tror jeg? Ja, det kan vi godt. Ja, gør jeg lige det. Yes. Jeg håber, I kan se det nu. Godt. Ja, men mange tak, fordi vi må komme. Jeg hedder Mads Jellingsø, og jeg er med, som sagt, Eva Stensgaard fra Union og Frank Laborn fra Spirit Company, som hjælper os med vores public outreach. Jeg har ansvaret for de kommercielle funktioner i Union, og vil gerne fortælle jer en lille smule om vores virke, og så primært nogle observationer, vi har gjort i forhold til Danmark og EU, og hvorfor vi selvfølgelig har bedt om at komme foran jer i Europaudvalget. Men Union er et lille dansk biotech-selskab. Vi er cirka 40 mennesker. Vi blev founded i 2011, og vi har hovedkvarteret ude i Hellerup, men ligger ellers sådan, lidt forskellige steder, og har også en del konsulenter rundt omkring i verden. Vi har egentlig været et dermatologiselskab historisk set, men har arbejdet med et molekyl, der hedder niclosamid, som er et gammelt kendt molekyl, som vi bruger finder nye anvendelsesmuligheder for. Og det er et meget potent antiviralt middel, og da covid ramte verden for tæt på 2 år siden, det ramte Danmark nu, der kastede vi os ud i det, både som en del af det ansvar, farmabranchen og biotech-verden jo har i forhold til at bekæmpe de her trusler, men også fordi det selvfølgelig er en mulighed, en erhvervsmæssig mulighed at forfølge covid. Så det er det, vi gerne vil tale lidt om, en lille smule om, hvad det er for nogle, helt kort om, hvad det er for nogle resterende udfordringer, vi ser i covid, og vi er godt klar over, at det ikke er sundhedsudvalget, så vi holder det helt overordnet. Lidt om, hvad de problemer, der er derude er, hvad det er, vi kommer med, og hvorfor at EU er så vigtig i den her sammenhæng, og så er det Danmark og vores samarbejde med EU er så vigtig i den her sammenhæng. Når vi ser på covid-19, så er der jo, det går stærkt, og der kommer hele tiden nye ting, og alle kan nu sige omikron, også hvis man vækker dem midt om natten, men der er jo to store udfordringer tilbage derude. Det ene er nemlig omikron og nye varianter, og det faktum er, at omikron ikke er den sidste variant. Og at både vaccinerne og de fleste af de terapier, der bliver udviklet, og som blandt andet EU putter penge i, er variantspecifikke, eller i hvert fald delvis variantspecifikke, således at når vi får nye varianter, jamen så er der dårligere beskyttelse af vacciner, og der er dårligere effekt af for eksempel neutraliserende antistoffer. Det var stadigvæk noget, man diskuterede for et halvt år siden. Jeg tror, det er fuldstændig veletableret med covid-19, og man ser jo folk, der er vaccineret, og der får den bedste behandling, vi kan give, som stadigvæk dør, når vi får nye varianter, som for eksempel Colin Powell, som vi er på her, bare for at tage et ansigt, vi kender. Det andet store problem er et problem, der lige så meget, som vi taler om det første, lige så lidt er det vores opfattelse, vi taler om det her. Det er de immunsupprimerede patienter, eller sårbare patienter, som har andre lidelser, der enten, hvor deres sygdom gør, at de har dårlig immunforsvar, eller hvor de får en behandling, som undertrykker deres immunforsvar. Det er for eksempel mange svære nyrepatienter, det er alle organtransplantationpatienter, det er en del kræftpatienter og lignende. De har ikke ret meget immunforsvar, og derfor kan de ikke selv med en vaccine opbygge en ordentlig immunitet. Her har vi på højre side af den her graf, kan I se nogle data fra et engelsk nyregister, men vi har formentlig lignende data i Danmark, som viser på den højre side, hvad var dødeligheden i mørkeblå i de her nyere patienter, hvis de fik covid, og hvad var den i baggrundspopulationen. Og i den første prævaccine, første og anden bølge, der var ca. 2,5% dødelighed for almindelige raske mennesker, kan jeg sige, og ca. 22% dødelighed i nyrepatienter. Det vil sige, at næsten hver fjerde nyrepatient, der fik covid, døde af det inden for 4 uger. Efter vaccinerne blev rullet ud, havde det set rigtig meget bedre ud, særligt i baggrundspopulationen, hvor kun omkring 0,3% døde, og det her det er fra delta-perioden og præ-omikron, kan man sige. Men det er stadigvæk næsten 15% af nyrepatienterne, der får covid, der dør inden for 4 uger, og det er på trods af, at de er vaccineret, fordi deres immunsystem simpelthen ikke giver den nødvendige beskyttelse. Det er et stort problem, og det er et stort problem alle steder, men selvfølgelig er der ikke så mange af de her patienter, som der er i baggrundspopulationen. Hvad gør vi i Danmark?
Sundhedsstyrelsen, og det er allerede en slide, vi lavede i forgårs til jer, den er allerede updated, kvæg nogle af de nyheder, der er kommet i går. Men i Danmark har guidelines for Sundhedsstyrelsen været, at de får et ekstra skud, en tredje dose, en booster allerede før vi andre fik det, og nu har man lige meldt ud, at de skal have en fjerde booster. Og som en af de eksperter, der blev citeret i går, sagde, det bygger mere på håb, end det bygger på evidens, fordi vi ved reelt godt, at de her mennesker, uanset om vi giver dem 5 eller 6 eller 7 vaccineskud, så kan de ikke godt bygge en tilstrækkelig immunitet. Og de er meget sårbare, og de har en høj dødelighed, men de efterlader også en stor udfordring for sundhedsvæsenet, fordi når de bliver syge, er de typisk indlagt i mange uger. Det er jo noget af det, der har været problematikken med sundhedsvæsenet, der bliver overbelastet. Så hvad skal vi gøre med dem? Det vi laver i Union, vi har lavet en næsespray med et potent antiviral middel, som sagt, der hedder niclosamid. Lige nu bliver det testet i England i 1500 nye patienter, og vi åbner også i Indien med 750 yderligere patienter. Det er et stort studie. Vi har konfereret med det europæiske medicinagentur, der har bekræftet, at det er et godt design, og hvis det her studie viser positivt, så kan man godkende på baggrund af det her studie. Det er solidt. Det er blindet og kontrolleret studie. Det er primært fundet af den engelske regering og nogle fonde derovre, så de har fundet en interesse i det, og det bliver kørt af Cambridge Universitet med vores medicin. Så det er en af de muligheder, der er derude. Der er også flere af de neutraliserende antistoffer, der studerer den her befolkning, men vi ved, at de har dårlig effektivitet mod nye varianter. Hvorfor kommer vi til jer? Vi har forsøgt at råbe det her op et stykke tid, og man kan sige, at der er to udfordringer med den her problemstilling. Det ene er, at de her patienter er der ikke så mange af. Man siger, at omkring 3% af befolkningen har en eller anden form for er immunkompromitteret i en eller anden forstand, og det er måske kun halvdelen af dem, der er svært immunkompromitteret. Der er formentlig et par millioner, som vil være behandlingskrævende på EU-plan. Det vil sige, at det drukner lidt i de enkelte landes fokusområder, men det vil jo være på mange måder en oplagt ting for EU at tage op, givet det er så relativt stort, når man ser på mange lande samtidig. Vi har forsøgt at råbe EU op. Vi har været forbi den permanente danske repræsentation. Vi har været forbi forskellige kommentarer. Vi har haft rigtig gode dialoger med forskellige europaparlamentarikere. Og vi har talt med Didi Santé og andre af de agencies i EU, der står med det. Der, hvor det bliver rigtig svært, det er der, hvor der begynder at komme penge og være penge involveret i det. Og der skal man have fat i styregrupperne. Man skal have fat i ekspertgrupperne. Og de er stort set umulige for en SME at komme i kontakt med. Man ser, at nogle lande er ekstremt aktive, for eksempel Frankrig og Tyskland. De har lavet rigtig mange kontrakter. De laver forhåndskontrakter, før data er på plads. De giver deres lokale virksomheder mulighed for at udvikle det her stof, enten ved at sikre sig en kontrakt og støtte i EU-regi, eller ved selv at lave kontrakt direkte. I Danmark har vi lavet en enkelt kontrakt direkte med Bavarian Nordic, men der er ingen danske virksomheder, der er lykkes med at hente støtte eller kontrakter til det her ud af EU-systemet. Den udfordring, vi ser, er trefold, og vi synes, at Danmark og vores forhold til Europa har en vigtig rolle at spille i alle de her sammenhænge. Det første er, at de her patienter er sårbare. De bliver meget let glemt. Nu hæver vi restriktionerne. Det gør os alle sammen rigtig glade, bortset fra dem, der er immunsupprimeret. De tør ikke uden for deres dør. De sidder derhjemme og lukker døren nu, fordi lige om lidt dækker det helt af, og de er ikke godt beskyttet. Kan vi gøre meget for dem i Danmark? Vi kan godt gøre noget for dem i Danmark. Man kunne gøre mere, hvis man løfter det op på EU-plan, så vi taler om flere patienter, hvor der er en lidt anden fokus. Kan Danmark gøre noget for at skubbe på det, og kan Sundhedsstyrelsen eller danske eksperter hjælpe med at sætte det her frem? Det har vi forsøgt at råbe op. Det har været ret svært, må vi indrømme, for at være helt ærlige at komme igennem til Sundhedsstyrelsen, og vi har været helt umuligt at komme i kontakt med danske eksperter. Det er også vores indtryk, at Sundhedsstyrelsen ikke taler så meget med de danske eksperter. Det næste problem, vi ser, det er EU-processen. For en lille virksomhed er det mere eller mindre umuligt at gennemskue processerne i EU for de her kontrakter og for at få støtte til de her udviklinger. Vi har fået rigtig god støtte fra Udenrigsministeriet og Udenrigstjenesten. Den danske permanente repræsentation i Bruxelles har vi talt med. Der sidder jo en dansk ressource, der har med sundhedspolitik at gøre på den permanente repræsentation, men så sidder 5, der har med klima at gøre, og 4, der har med landbrug at gøre. Og det undrer vi os en lille smule over, når man tænker over Danmarks ambitioner som life science nation, og det erhvervsliv og de muligheder, vi har inden for life science. Og det vil sige, at det er meget svært for den permanente repræsentation at være involveret og have fingeren på pulsen af de processer. Det virker også som om de danske eksperter, for eksempel Kåre Mølbak, der er udpeget, ikke rigtig har kontakt tilbage til hverken Sundhedsministeriet eller til den permanente repræsentation, så de hører ikke fra ham, hvad for nogle diskussioner, der foregår. Og det sidste er den support, man har brug for Danmark, fordi det første spørgsmål, vi får alle steder er, det lyder virkelig spændende, det lyder som et kæmpestort behov. Hvad siger jeres eget hjemland til det?
og det har været svært at komme igennem til Sundhedsstyrelsen. De har gode grunde, Sundhedsministeriet, selvfølgelig har haft super travlt med at beskytte den brede befolkning, men uden et support fra hjemlandet er det meget, meget svært at komme nogen steder i EU. Vi har også fået rigtig god støtte faktisk fra Erhvervsministeriet og deres nyoprettede Life Science-kontor, men de må indrømme, og vi må indrømme, det er ikke dem, der sidder i de relevante dialoger i EU. Det er repræsentanter fra Sundhedsministeriet, eller den permanente repræsentation, eller de danske eksperter. Så en eller anden form for taskforce fra dansk side, som samler de her forskellige stakeholders, Sundhedsministeriet, Erhvervsministeriet og Udenrigsministeriet, kunne flytte rigtig meget i forhold til den danske life science agenda. Nu har jeg brugt det meste af mine 15 minutter, gjort det så kort som muligt. Jeg håber, det var forståeligt. Vi vil meget gerne tage spørgsmål tilbage hver tid. Det er super. Tak for det. Det var meget inspirerende og oplysende. Jan E., du har bedt om ordet. Værsgo, Jan. Jo, tak for det, og tak for præsentationen. Det er jo tydeligt, at høre det noget, at du ved en hel masse om og brænder for, og jeg håber også, at det lykkes for jer, at det bliver en god forretning, fordi det er fint at lave gode forretninger på noget, der gavner os alle sammen. Men du nævner Frankrig og Tyskland som lande, der er gode til at få ansøgninger gennem EU-systemet. Har I andre eksempler på lande, på hvordan man kan understøtte virksomhederne? Og så, altså nu er det jo ikke, altså det er jo ikke os som sådan, som Europaudvalg. Det er jo mere regeringen i virkeligheden, som kan gøre noget for alvor her. Så har I henvendt jer til regeringen, og hvilken respons har I fået? Ja, tak for de spørgsmål. Hvis jeg må starte baglæns, så vil jeg sige, at vi har skrevet til sundhedsministeren 2 gange, og ikke fået nogen rigtig traction. Vi har bekræftet sig på, selvfølgelig, at han har set det, men ellers ikke fået noget. Vi har også henvendt os til Sundhedsministeriet og Sundhedsstyrelsen, som mener, man har helt styr på den her population i Danmark. Og derfor har vi ikke rigtig desværre kommet i dialog omkring det. Grunden til, at vi kommer til Europaudvalget, er, hvis man kan gøre mere for at støtte, altså simpelthen have fra dansk side flere ressourcer hos ministeriet, så kunne det være noget, Europaudvalget kunne være med til at trykke på, håber vi. I forhold til, hvad for nogle lande, der har været gode til det, så er blandt andet Frankrig er rigtig gode, hører vi. De er selvfølgelig også en af de store lande, men vi ved også, at når man i Belgien og Holland har lidt mere fingeren på pulsen, det virker som om, der flyder en anden information imellem deres folk i Bruxelles og deres virksomheder. Og noget af det her, det er jo sådan en lille smule, hvad vi hører fra vores konkurrenter, hvad vi hører fra andre virksomheder. Men vi kan se kontrakterne meget tydeligt fra Frankrig og Tyskland, at de har været gode til at underbygge det, og har været det meget tidligt i forløbet med CureVac fra Tyskland for eksempel, der fik en kontrakt, der gjorde det muligt for dem at gå ind i fase 3 med deres vacciner. Super. Tak for det. Jeg vil sige, at nu er vi jo i hvert fald sådan bredt politisk blevet orienteret her, og det er jeg sikker på, at vi giver anledning til også spørgsmål videre til både de relevante ministre, men også en snak om efterfølgende, hvordan vi kan gribe det her an, fordi alle burde jo have en interesse i, kan man sige, danske virksomheder, der laver nogle produkter, som er rigtig gode, som det lyder som om, at jeres er, at det burde vi jo have en fælles interesse i. Så tak for jeres besøg, og held og lykke. Tak for jeres tid. Selv tak. Jeg går fra, at vi gør, som vi plejer, lige at få ministeren til at kommentere på det, men jeg kunne egentlig godt tænke mig sådan lidt mere orientering også fra ministeren på, hvordan griber man det her an, også i forhold til, at vi snakker om life science, vi snakker om medico, vi snakker om alt det her som store områder, så om man har nogle planer, om det er noget, man arbejder med strategisk i ministeriet, også hvordan vi kan blive tydeligere, altså fordi det er jo lidt det, jeg egentlig hørte ham efterspørge, det var bedre kommunikation og mere stillingtagen og være mere aktiv, så det kunne være rart at få noget feedback fra ministeren på det, mere end bare tralala-kommentar på det skriftlige. Ja, det var sådan to ben, der blev bevæget på, ikke? Altså den ene omkring den nationale måde at angribe det på, og det der så var missionen her, at vi i forhold til europæisk plan kunne løfte det her op, men på en eller anden måde, så kræver det jo to ben at kunne gå, så det hænger sammen, kan man sige. Janne? Ja, altså også det, han nævner med, du er slet klar over, at der på Reben kun sidder en enkelt medarbejder, der beskæftiger sig med life science, som jo er, altså
altså kæmpestort i Danmark. Det er, altså, det er Danmark og Schweiz, der ligesom er den, ikke? Og så er det da lidt ærgerligt, hvis der kun sidder en, og der sidder fem på klima og fire på landbrug. Ikke fordi klima og landbrug ikke er vigtige, det er de også. Men det kunne, var der også noget af det, man kunne spørge ind til, tænker jeg. Ja, som jeg forstod på det, så var der en fra Erhvervsministeriet, som arbejdede målrettet med det her, men som lige præcis på sundhedsområdet havde svært ved at trænge igennem, som jeg forstod det. Katarina? Ja, jeg vil tro bare lige, inden vi går ned og drøfter besætning på EU-reppen, altså der er det jo også, der ligger også meget grønt i klima, og så kan man også have landbrug. Altså der, vi har jo en stor palette fra dansk side, men jeg synes, de er tager fat i nogle interessante problemstillinger, vi kan tage op i og se, hvordan det kan understøtte. Ikke? Og det er også mere det der, hvor vi kan forbedre indflydelse, ser det også som. Det er det så en, nu har vi en god knage at tage fat i den sag. Det kunne være relevant nok. Yes, tak. Rasmus, selvfølgelig skal det kommenteres, og gerne med en udbygning, som beskrevet fra din side af. Ja, gå videre med det. Godt. Ja, så kan vi byde velkommen til ministeren, ikke? Ja, så er vi nået over til forelæggelserne, og jeg vil sige velkommen til finansministeren, der vil forelægge rådsmødet for økonomi og finans den 18. januar. Vi har Alex Arensen, Kim Valentin, Eva Kjær og Søren Søndergaard med på Teams, ud over dem, der er til stede her. Ordet er dit, minister. Værsgo. Tak for det. Jeg forelægger i dag alle sager til udvalgsorientering og henviser generelt til samme notat om sagerne. For så vidt angår punkter om det europæiske semester, henviser jeg til det fælles samråd for Europaudvalget og Finansudvalget, som bliver afholdt efter dette møde. Jeg vil af tidshensyn ikke gennemgå sagerne om EU's fælles holdninger til G20-mødet, surlån og makrofinansiel assistance til Moldova, men som altid kan udvalget naturligvis spørge ind til, hvis man ønsker det, også disse punkter. Det første, jeg vil sige noget om, det er EU's implementering af minimumsbeskatning. Der blev sidste år, som udvalget ved, indgået en global aftale i regi af OECD om international selskabsbeskatning. Aftalen er et historisk gennembrud, og dens gennemførelse skal sikre, at ingen større multinationale koncerner vil kunne slippe for at betale skat. Aftalen har to parallelle spor. Aftalens spor 1 indebærer, at de allerstørste og mest profitable globale koncerner, herunder også tech-giganter, skal betale en del af deres skat i de markeder, hvor de har deres salg. Og aftalens spor 2 indebærer en minimumsbeskatning på 15% af indkomsten i store multinationale koncerner med en årlig omsætning over 750 millioner euro. Det skal lægge en bund under selskabsskatten og stoppe skadelig skattekonkurrence.
Mens der i OECD fortsat arbejdes med teknisk udmøntning af aftalen om spor 1, har kommissionen lige før jul fremsat forslag til EU-implementering af aftalen spor 2. ECOFIN skal nu have en første drøftelse af forslaget, som først ventes på dagsordenen med henblik på enighed på et senere rådsmøde. Forslaget er i tråd med OECD-aftalens regler og formål, men lægger også op til en tilsvarende minimumsbeskatning på 15% af rent nationale koncerner med en omsætning over 750 millioner euro. Forslaget indebærer ligesom OECD-aftalen, at statslige virksomheder, non-profit organisationer, pensionskasser, rederivirksomheder med videre undtages fra minimumsbeskatning. Der er enkle andre begrænsede undtagelser herunder koncerner, som er i opstartsfasen af deres internationale aktiviteter. Minimumsbeskatningen i spor 2 tilvejebringes ved hjælp af to regler, som tilsammen skal sikre, at koncerner, der opererer i bare et af de lande, som har implementeret OECD-aftalen, skal betale en effektiv selskabsskat på 15%. Den primære regel giver moderselskabets hjemland ret til at pålægge moderselskabet en top-up-skat for at sikre, at indkomsten i koncernens datterselskab også beskattes med 15%, selvom datterselskabet ligger i et lavskatteland, som ikke er med i OECD-aftalen. Den sekundære regel tages i brug, hvis den primære regel ikke sikrer beskatning af den lavt beskattede indkomst. Det kunne for eksempel være i tilfælde, hvor moderselskabet er placeret i et lavskatteland, som ikke har implementeret OECD-aftalen. Reglen giver datterselskabets hjemland ret til at pålægge datterselskabet en top-up-skat i det omfang moderselskabets indkomst beskattes under minimumsniveauet, for eksempel ved at pålægge kildeskat eller nægte skattefradrag for betalinger fra datteren til moderen. Spor 2 vurderes isoleret set at indebære et årligt mere proveny for Danmark. Spor 1 vurderes at indebære et mindre proveny. Aftalen vurderes samlet set at indebære et mere proveny for Danmark. OECD-aftalen er på linje med regeringens ambition om, at alle selskaber skal betale en retfærdig skat og bidrage til fællesskabet og finansieringen af vores velfærdssamfund. Regeringen er positiv over for forslaget, der kan sikre en ensartet implementering af aftalen spor 2 på tværs af EU-landene, og regeringen kan støtte, at minimumsbeskatningen udvides til rent nationale koncerner med en omsætning på mindst 750 millioner euro, med henblik på at sikre en mere ensartet beskatning af koncerner, uanset om de er nationale eller har datterselskaber i andre lande. Så vil der også ske det på mødet, at det franske formandskab skal præsentere sit arbejdsprogram for ECOFIN. På det økonomisk-politiske område vil implementeringen af genopretningsfaciliteten fortsat præge dagsordenen, der udstår fortsat godkendelse af 5 landes genopretningsplaner, og kommissionen er begyndt at udbetale midler afhængig af landenes efterlevelse af milepæle og mål. ECOFIN vil muligvis have drøftelser i relation til evalueringen af rammerne for EU's økonomiske samarbejde herunder de finanspolitiske regler. Der foreligger ikke konkrete forslag om ændringer af reglerne, der først ventes noget senere i år. Kommissionen har tidligere meddelt, at den såkaldte generelle undtagelsesklausul er aktiv i 2022, ligesom i de 2 seneste år, men ventes ophævet i 2023. Det indebærer overordnet, at der kan tages højde for alvorlige økonomiske tilbageslag i anvendelsen af reglerne, men den nærmere implementering er op til kommissionen. Det ventes, at kommissionen i foråret vil præsentere retningslinjer til brug for landenes planlægning af deres finanspolitikker for 2023. På det finansielle område ventes formandskabet at prioritere en række sager, som generelt har til formål at styrke EU's finansielle indre marked og institutternes robusthed. Det drejer sig om de nye EU-tiltag til at bekæmpe hvidvask, gennemførelse af Basel-anbefalinger i EU samt revisionen af EU-rammerne for forsikrings- og pensionssektoren. Det er alle velkendte sager her i udvalget områder, hvor vi arbejder aktivt for at varetage danske interesser. Derudover ventes vægt på arbejde med bæredygtig finansiering samt udviklingen af EU's kapitalmarkedsunion. Et vigtigt tema vil fortsat være styrkelsen af bankunionen og den finansielle regulering i EU. Drøftelserne drejer sig dels om at styrke bankernes robusthed, hvor tiltagene gælder for alle EU-lande, og dels om en fælles indskyderforsikring for landene i bankunionen. På skatteområdet ventes formandskabet at prioritere kommissionens Fit for 55-pakke. Det vil særligt være forslaget til en CO2-grænsetilpasningsmekanisme, som har til formål at modgå udflytning af CO2-intensiv produktion til tredje lande, der har en mindre ambitiøs klimapolitik, den såkaldte CO2-lækage, og tilskyndende producenter uden for EU til at omstille til en mere klimavenlig produktion. Mekanismen skal udligne prisen på CO2-udledninger mellem visse varer produceret i EU og importerede varer.
Derudover ventes fokus på forslaget om revision af EU's energibeskatningsdirektiv, der skal understøtte målsætningen om klimaneutralitet i 2050. Forslaget indebærer, at energiprodukterne ikke beskattes efter volumen, men efter energiindhold og klimapåvirkning. Minimumsafgifterne forhøjes og indekseres med henblik på at sikre, at prissignalet ikke udhules over tid. Ecofin skal også vedtage den halvårlige opdatering af EU's fælles sortliste over skattely uden for EU. Og sidst, men ikke mindst, så skal Ecofin arbejde med EU's implementering af OECD-aftalen om selskabsbeskatning, som jeg lige har redegjort for. Der ventes generelt støtte til formandskabets prioriteter i Ecofin, og fra regeringens side støtter vi også prioriteterne. Afslutningsvis vil jeg også nævne, at kommissionen har fremlagt en forslagspakke om nye indtægtskilder til EU-budgettet sammen med forslag om en revision af EU's flereårige finansielle ramme. Det ventes, at der under det franske formandskab vil være indledende drøftelser på Ecofin, men forhandlingerne vil løbe over en længere periode. Regeringen er nu ved at analysere forslagene i dybden og vil derfor komme tilbage til udvalget på et senere tidspunkt. Så er der implementering af genopretningsfaciliteten. Ecofin skal igen gøre status på arbejdet med genopretningsfaciliteten. Rådet godkendte i løbet af sidste år beslutningsforslag om 22 landes genopretningsplaner. Det svarer til ca. 291 milliarder euro i direkte støtte og 154 milliarder euro i lån, hvoraf ca. 40% er målrettet klimatiltag og 26% digitale tiltag. Det er derfor med højere end målene på henholdsvis 37% og 20%. Kommissionen har nu også påbegyndt udbetalinger til EU-landene på baggrund af opfyldte milepæle og mål. Det skal siges, at der ikke på det her møde skal tages beslutninger om genopretningsplaner. Det er fortsat uvist, hvornår kommissionen er klar med forslag om godkendelse af de sidste planer. Nye rådsbeslutninger om planer giver ikke længere muligheder for forudbetalinger, i det krævede en beslutning før 1. januar 2022. Som udvalget ved, så har jeg sammen med flere ligesindede lande flere gange understreget behovet for efterlevelse af retsstatsprincippet, også i relation til genopretningsplanerne. Der bør være en klar sammenhæng mellem retsstatsprincippet og udbetaling af EU-midler, og det ved jeg også er noget, som ligger dette udvalgs flertal på sinde, og det har jeg også nævnt. Til sidst vil jeg orientere om arbejdet med EU-taksonomien, der skal etableres fælles kriterier for bæredygtighed og dermed understøtte private og offentlige investeringer i den grønne omstilling. Taksonomien udmøntes gennem delegerede retsakter. Kommissionen har allerede vedtaget en delegeret retsakt, som har været gældende siden 1. januar i år. Det handler om de kriterier, som en række sektorer, f.eks. skovbrug, byggeri samt visse typer energi, skal efterleve for at blive anerkendt som bæredygtige. Kommissionen har nu indledt drøftelser med landene om bredt sammensat ekspertgrupper om et udkast til et supplerende delegeret retsakt, der fastlægger, hvilke kriterier som investeringer i atomkraft og naturgas skal leve op til for at blive anerkendt som bæredygtige. Kommissionens udkast er forløbig, så jeg vil ikke gå nærmere i detaljer med det, men jeg vil gentage, som jeg tidligere fremhævede her i udvalget. Regeringen mener ikke, at atomkraft og naturgas skal anerkendes som bæredygtigt. Atomkraft på grund af de miljømæssige konsekvenser i form af radioaktivt affald og risici ved ulykker. Naturgas på grund af, at det er et fossilt brændsel. Kommissionen planlægger at vedtage den endelige delegerede retsakt senere på måneden. Herefter er det muligt for Rådet af Europaparlamentet at gøre indsigelse inden for 4 måneder. Den delegerede retsakt kan ikke træde i kraft, hvis der bliver gjort indsigelse fra et forstærket kvalificeret flertal af lande i rådet. Mindst 20 lande, der repræsenterer mindst 65% af EU's befolkning, eller et simpelt flertal i parlamentet. Retsakten vil ellers være gældende fra 1. januar 2023. Regeringen vil vende tilbage til sagen her i udvalget. Det var ordene. Tak, minister. Den første, der har bedt om ordet, er Rasmus Nordqvist. Værsgo. Jo, tak. Først nogle spørgsmål til OECD-skatteaftalen. Det var jo dejligt, at man fandt en aftale langt om længe, men der er jo også nogle svagheder i den. Og derfor vil jeg gerne spørge ind til blandt andet den her minimumsbeskatning på de her 15%, om det er noget, man mener skal ligge højere i EU-implementeringen, når man kommer i gang med det, eller om man mener, det er tilfredsstillende. Og så er der også, altså, der er et hav af undtagelser, og det kan man også vælge, og hvor mange af dem, man synes, der skal implementeres, når man så beslutter det i EU.
Er det noget, hvor man vil arbejde for, at der ikke kommer så mange undtagelser, så der ikke er så mange, der er undtaget? Og det gælder også i forhold til den her omsætningsgrænse på de 750 millioner euro. Mener man fra regeringens side, at det bør være flere virksomheder, som er omfattet af det? Så kunne jeg godt tænke mig at høre mere, hvad regeringen tænker i forhold til arbejdsprogrammet, i forhold til den her... Altså arbejde med skattely, fordi det er jo efterhånden en farse, hvad der er tilbage af lande på den her liste. Det har vi talt om mange gange tidligere. Om det er noget, man har spillet aktivt ind fra den danske regering i forhold til formandskabet, når nu de aktivt siger, at de vil tage det op. Hvordan man kan få det forbedret, så det bliver et egentligt redskab mod skattely, og ikke bare sådan en underlig liste, hvor at alle dem, der mangler, står og larmer mere end de få, der står tilbage. Og til sidst, i forhold til taksonomien, det er jo forfærdeligt at gå ind i det nye år med den meddelelse fra kommissionen, at de vælger at udvande en fantastisk ting. Og der er jo de her seks objectives i taksonomien, man skal leve op til det ene, og må ikke lave no significant harm til de andre. Og der var ministeren jo fuldstændig tydelig om, hvad det er, hvorfor man ikke kan se, at hverken A-kraft eller såkaldt naturgas kan optræde på den. Og jeg vil bare høre, hvor kraftigt man har tænkt sig at respondere til kommissionen nu herinde. Der er tidsfrist for respons. Og om man har taget kontakt til Østrig eller andre lande, som Luxembourg også ved jeg, som snakker om at reagere og også sige tydeligt, at man vil reagere gennem domstolene, hvis kommissionen vælger at ødelægge taksonomien på den her måde. Tak. Jens Rune. Ja, tak. Hvis jeg nu var dommer i skøjteløb, så vil jeg få den tekniske værdi give 10, og så er lidt mindre for den kunstneriske værdi, men det er jo ikke. Men det er simpelthen fordi, hvis jeg havde været finansminister, så havde jeg simpelthen fremlagt den her tale med en udtalt begejstring. Al den stund, at jeg faktisk synes, at den aftale, der er kommet på plads i OECD den 8. oktober sidste år, jo rummer et potentiale til at kunne blive en landvinding i noget, vi har talt om i mange år, nemlig i forhold til beskatning af de multinationale selskaber og også tech-giganterne. Jeg synes, det rummer fantastiske perspektiver. Jeg mener også, at EU... Altså, eller man kan jo håbe på, at det her bliver det, der baner vejen for, at vi i EU får en fælles skattebase. Og der vil jeg gerne have... Om finansministeren kunne, som jo også er tidligere europaminister fra dengang verden stadig var i orden, der kunne jamen, vi havde jo et fantastisk samarbejde dengang i, men om ministeren kunne prøve at give et bud på, om det her rent faktisk er, eller om vi er på vej mod den her fælles skattebase. Et enkelt spørgsmål til selve til den konkrete del omkring aftalen i OECD knytter an til nogle ting, som jo, nu håber jeg jo, at der kommer et medieudspil fra regeringen inden så længe, men det knytter an til diskussionen om, hvorvidt man skal lave omsætningsskat på streamingtjenester. Det er der rigtig mange partier, der ønsker i dette folketing. Jeg hører ikke til dem. Jeg mener ikke, at det er vejen frem, men det er sådan set det smør uvedkommende. Det, der er interessant, det er, at der står i aftalen, at man kvad den aftale, der nu er lavet om minimumsbeskatning, skal lave en rollback eller standstill på omsætningsafgifter over for streamingtjenester. Det står helt konkret i aftalen, og er man i tvivl om det, så kan man jo spørge over i Skatteministeriet, fordi der er faktisk tilgået Folketinget et svar på hvordan det forholder sig, hvor man kan læse, at det er sådan, det forholder sig. Og derfor vil jeg gerne høre, hvad regeringens holdning er til det, og om det er noget, at man vil diskutere på mødet, den del her. Så nævner ministeren taksonomien.
Her har jeg den stik modsatte holdning af regeringen. Skal jeg bare sige, at jeg håber, at regeringen vil anerkende, at kernekraft er en del af løsningen på klimaudfordringen. Jeg synes, det er fornuftigt. Jeg synes, det er en glæde. Naturgas, det er jeg ikke så begejstret for. Men kernekraften, der må man bare... Altså den der religiøse holdning, der er til, at kernekraft er en dårlig idé, der vil jeg bare... Og risikoen for ulykker og miljøsvineri osv., der vil jeg bare... Jeg spørger, hvor mange mennesker og dyr har måttet lade livet på baggrund af A-kraft i de sidste 40 år, og hvor mange har på baggrund af kul og olie? Altså, det spørgsmål, det kender vi godt svaret på, og derfor synes jeg, det er en lidt sjov diskussion, at man bliver ved med at bevæge sig i de der religiøse sektorer, hvad angår vores energipolitiske taksonomi i EU. Så jeg hører til dem, der synes, det er fornuftigt, fordi det er også det, der skal til for, at vi over tid får lidt bedre styr på både energiforsyningen i mange lande og energipriserne. Og der kunne jeg godt tænke mig at høre, om det er tanken, at regeringen vil sige noget om inflationen og forholde sig til inflationen i EU og de stærkt stigende energipriser, som jo martrer mange europæere og ikke mindst martrer jo også danske husholdninger. Jeg vil gerne gøre opmærksom på, at konsekvenserne af, at Tyskland lukkede og har lukket deres A-kraftværker, er ganske betragtelige klimamæssigt, er ganske betragtelige socialpolitisk, fordi der er mange mennesker, der skal have 3 job for at kunne klare de stigende energipriser. Det er ikke noget, der er nyt. Det er en gammel virkelighed. Og man har nu jo dybest set lagt sin udenrigspolitiske handlekraft i Tyskland. Den lukning af kraftværker har været med til at lægge den over i Putins hænder. Så det er absolut ikke uden konsekvenser, at man sidder der og bliver ved med at fastholde, at kernekraft er en dårlig idé, velvidende, at der jo er en ny generation af kernekraft, som ikke ligner den, vi havde i 70'erne. Men det var meget en kommentar til det. Jeg vil gerne høre regeringens holdning til, om inflationen og de høje energipriser skal adresseres økonomisk i EU. Og så selvfølgelig det omkring stand still og rollback på OECD-aftalen. Tak. Ja, minister, værsgo. Tak for det, og tak både til Nordqvist og Jens Rode. Og jeg kan da starte med at sige til hr. Jens Rode, at jeg er næsten lige så glad for OECD-aftalen, som hr. Jens Rode er for kernekraft. Til gengæld er jeg meget uenig med hr. Jens Rode omkring kernekraft, men det kommer vi tilbage til. Jeg synes grundlæggende, at det er rigtig godt, at vi har fået lavet en international aftale omkring minimumsbeskatning, sådan at også nogle af de meget store multinationale selskaber, som tidligere har kunne operere på en måde, så de ikke skulle betale skat i det omfang, som jeg synes er fornuftigt, og som OECD-aftalen tilsiger, at det rent faktisk er lykkedes. Det er også sådan, at der er jo både et spor 1 og et spor 2, og undervejs, det tror jeg ikke er nogen stor hemmelighed for udvalget her, så har vi jo haft en bekymring om, at den samlede økonomi i en aftale kunne ende med at blive meget ufordelagtig for Danmark. Og der er sket det modsatte, at det ender med, at vi får et plus økonomisk til Danmark, hvilket jeg selvfølgelig også som finansminister sætter ret stor pris på. Og det tror jeg også alle de gode kolleger, jeg har, som når de er hårde hos mig, gerne vil være med til at bruge penge på gode ting, deler det synspunkt. Det vil være mit gæt. Nå, så i forhold til Rasmus Nordqvist, hvis jeg må starte der, hvor der er lidt forskellige spørgsmål. Altså om de 15% er ambitiøst nok. Altså vi arbejdede for 21%, ikke 15%, men det var det, der blev kompromiset. Og det ser jeg ikke for mig bliver ændret i EU. For så vidt angår undtagelser, så er undtagelserne forholdsvis begrænset. Vi arbejder for at begrænse
eller finde en løsning, hvor der var nogle steder, hvor man kunne have gjort det anderledes, men det her, det er altså det kompromis, der er fundet. Og det er jo det, man skal se. Det er en OECD-aftale, som så også skal ses i et EU-spor, og dermed er det per definition rigtig mange nationer med forskellige interesser og tilgange, der sætter sig ned om et bord og bliver enige om det her. Og hvis det var Danmark alene, der kunne have stået for det her, så er det set anderledes ud. Men jeg vil bare sige, det er det for det første i sagens natur ikke, og for det andet, så synes jeg faktisk, man er ind på noget, som der er grund til at sætte pris på og være tilfreds med. I forhold til sortliste og andet, jamen der er Danmark jo hele tiden på den skal vi sige, aktivistiske del, hvor vi prøver at skubbe til i forhold til åbenhed og i forhold til at man skal have så konkrete og gode regler som muligt. Men også her er jeg bare nødt til at sige, at der er vi en del af et fællesskab, hvor der er forskellige interesser. Og det kan en gang imellem være en lidt ensom kamp, så har jeg ikke sagt for meget, når vi fra dansk side prøver at presse på mere striks regler og større åbenhed. Det ændrer ikke på, at det er det, vi arbejder efter, og nu må vi jo se, hvordan det franske formandskab griber sagen an. Men uanset hvem der har formandskabet, så er det det, der er den danske position. Så i forhold til A-kraft og naturgas, jamen altså, jeg har jo sagt, som også Nordqvist sagde det meget fair, det er meget klart, hvad der er regeringens position. Vi synes det ikke, det er den rigtige indstilling, der ligger. Vi deler ikke kommissionens tilgang og Jens Rudes tilgang i denne sag. Og vi vil selvfølgelig, nu vil vi jo studere det her nøje. Vi har klart tilkendegivet det, og det har jeg gjort også foran mine kolleger i finansministerkredsen. Og vi vil også gøre det i andre sammenhæng, hvad den danske position er. Hvad der så eventuelt måtte tages af skridt eller ikke skridt fra nogle lande, det har vi ikke lagt os fast på endnu fra dansk side, men vi er selvfølgelig opmærksomme på de diskussioner, der også pågår i andre lande. Og så vil vi, når vi har det samlede overblik, vurdere, hvad der set med danske øjne er den bedste vej fremad på det her. Men holdningen om, at det, man har lagt frem fra kommissionen, det er fuldstændig klart. Det er ikke noget, vi deler fra regeringens side. Så bliver der spurgt fra Jens Rode om flere ting, blandt andet i forhold til fælles selskabs skattebase. Og til det er der at sige, at EU kunne ikke blive enige om en fælles base, og det er uklart, hvad kommissionens planer er nu. Men der kommer formentlig et udspil på et senere tidspunkt. Og regeringen støtter princippet om en fælles base, men ikke en, der er smallere end den danske, som det vil jo have, og det siger heller ikke, hvad det der var Jens Rudes ærne. Men det er klart, at vi jo også har en udfordring, for så vidt angår et proveny med det skattesystem, vi har i Danmark. Og så for så vidt angår energipriser og inflation, det er noget, vi følger meget tæt. Det gør vi i europæisk sammenhæng, det gør vi også i dansk sammenhæng. Og for så vidt angår energipriserne der, så har vi jo fremlagt en pakke fra regeringens side allerede. Men vi følger også herhjemme udviklingen tæt, og har også taget ad notam, at en række partier herunder Kristendemokraterne har rejst det emne og har ønsket at diskutere det med regeringen. Ja. Tak. Så er det Søren Søndergaard. Tak for det. Altså for det første vil jeg også sige tak til ministeren for den helt klare melding om taksonomien. Altså det var rigtig godt, at den var så klar. Så ser jeg frem til næste valgkamp og diskutere med Kristendemokraterne om indførelse af atomkraft i Danmark. Men derudover så vil jeg koncentrere mig om punkt 1 og punkt 3, altså punkt 1, implementering af OECD-aftalen.
Og jeg synes, ministeren muligvis glemte, eller i hvert fald kom lidt let hen over det spørgsmål, som Jens Rohde faktisk rejste, om Danmark fortsat kan indføre en national beskatning af streamingtjenesternes omsætning, uden at det kommer i modstrid med noget. Altså, der er kommet et svar fra skatteministeren, som, ikke udelukker det, men heller ikke helt klart siger, at det kan vi. Det snakker om, at det afhænger af en konkret vurdering af udformningen. Og det er klart, men jeg går ud fra, at regeringen må have rejst det spørgsmål i forbindelse med forhandlingerne, da det jo er en del af forståelsespapiret som grundlag for den her regering, at det var noget, vi skulle arbejde for. Så derfor så går jeg ud fra, i hvert fald, der er klarhed over, om det kan lade sig gøre eller ej. Et andet spørgsmål omkring OECD-aftalen, det er spørgsmålet om, hvad der egentlig er begrundelsen for, at investeringsfonde og indkomst forbundet med rederivirksomhed ikke er omfattet. Altså, er der nogen særlige grunde, og er der nogen særlige lande, der for eksempel har kæmpet for, at det med rederivirksomhed ikke var omfattet? Så vil jeg også godt høre, om det var på baggrund af de krav, der kom fra Ungarn, jo, som fremførte, at selskaber, som er i en opstartsfase, at de ikke kan beskattes, omfattes af minimumsbeskatningen i op til 5 år efter selskabets oprettelse. Det er jo et relativt stort hul i aftalen. Jeg vil høre, hvad der er baggrunden for det, om det var på grund af Ungarns krav. Og i den forbindelse, men måske helt uafhængigt ved at høre, om ministeren har viden om, at der er lande, der truer med at blokere for denne her OECD-aftale, eventuelt indtil noget andet er gået igennem i EU. Det kunne for eksempel være genopretningsfaciliteten, og den kan jeg så gå videre til, fordi den har jeg også et par spørgsmål til. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad. Altså, jeg har forstår helt, at det ikke er noget, der er til mandatgivning, men der snakkes om en dialog med Polen, Ungarn, Sverige og Bulgarien. Hvad går den dialog ud på? Altså, hvad er det for nogle emner, der er til diskussion der? Og det, at man ikke er kommet længere med de lande, betyder det så også, at der ikke kan udbetales forudbetaling til de lande fra genopretningsfaciliteten. Så er der noget med sprogbruget, jeg måske ikke helt forstår, fordi regeringen bruger, eller finansministeriet bruger den formulering, at regeringen finder det generelt vigtigt, at modtagerlandene efterlever EU's fundamentale rettigheder og retsstatsprincipper. Og så skriver man lægger stor vægt på, at kommissionen anvender alle tilgængelige instrumenter til at sikre overholdelse af. Og jeg ved godt, det ikke er et mandatpapir, så derfor kan det jo bare være ord, men de er bare fremhævet, og de her ord plejer jo at betyde noget bestemt i Europaudvalgssammenhæng. Så bare for at være helt sikker, så er det vel sådan, at regeringen lægger helt afgørende vægt på, at modtagerlande overholder retsstatsprincipperne. Eller for at skære det ud i pap, altså vi kan vel ikke komme i en situation, hvor Danmark kan stemme for en godkendelse til et land, som ikke overholder retsstatsprincipperne. Fordi så synes jeg, vi har en diskussion til gode. Som sagt, det kan bare være noget sprogligt her, men det er bare for at få det klarlagt med det samme. Tak. Tak. Den næste er Kim Valentin. Værsgo, Kim. Ja, god dag og tak for fremlæggelsen til ministeren. Jeg har en del bemærkninger. Nogle af dem er tekniske, og det vil jeg fremsende skriftligt efterfølgende. Jeg vil godt starte med OECD-aftalen, og så den opstilling, der er på side 4, hvor man opgør provenivirkningen for Danmark. Den opstillingen er relativt interessant, synes jeg. Jeg vil godt bede om, at ministeren udarbejdede et uddybende notat på, hvordan man når frem til de resultater, man gør i den her opstilling. Herunder også, at man medtager de undtagelser,
der er i det forslag, der kommer PT, på hvem er det, der ikke skal være underlagt til den her form for beskatning. Der er en lang række eksempler på det. Til det mener vi også i Venstre, at det er utrolig vigtigt, at vi kigger på vores egne selskaber herhjemme, herunder eksempelvis andelsselskaber. Er der nogle andelsselskaber, som vil blive berørt af det her, så synes jeg, det er ret vigtigt, at man får indregnet konsekvenserne for dem. Der er jo nogle helt særlige forhold, der gør sig gældende der. Så har jeg sådan et overordnet spørgsmål, som jeg mener, ministeren må jo på en eller anden måde have drøftet med sine embedsfolk. Altså, hvis vi kigger lidt på lang sigt, mener ministeren så, at det er muligt for Danmark at fastholde en forskel på 7% altså fra minimumsbeskatningen 15% så op til 22%, eller er det noget, vi er nødt til at kigge på, fordi altså når man indfører denne minimumsbeskatning, så vil der jo sandsynligvis være en vej fra, hvor man er i dag, og til de 15%, både opad, men også nedad fra de enkelte lande, da det her bliver ligesom en konkurrenceparameter. Og der vil jo muligvis være basis for, at Danmark kvæg vores gode vilkår for virksomheder generelt, at vi kan ligge lidt højere end 15%, og det vil man gerne betale for, og så ligge i Danmark. Men 7% det er nok for meget at forlange af rigtig mange selskaber på det her. Men det kan være, at ministeren har lavet nogle overvejelser i den retning. Så noterer jeg mig, at Ungarn har en særstatus her, og jeg kan ikke lade være med at tænke, at der foregår en forhandling på tværs af punkterne, sådan så at Ungarn vil have noget betaling for at sige ja til denne her minimumsbeskatning på selskaber, mod at de så måske får udbetalt lidt flere lån, eller kommer lidt nemmere ind i genopretningsfaciliteten, end man ellers ville have gjort. Og der er jeg nok meget på linje med Søren Søndergaard. Man kan vel ikke tænke sig, at vi ikke lægger afgørende vægt på, at før man kan ligesom indgå med udbetaling af midler fra genopretningsfaciliteten, jamen så skal man overholde retsstatsprincipperne. Det ligger jo helt fast her. Men jeg kan godt tænke mig, at ministeren kom med en forklaring på det. Under punktet på det franske formandskabsprogram, der undrer det mig ret væsentligt, at man ikke nævner minimumslønninger og gennemsigtighedsdirektivet som en del af planen for foråret. Det kan der ligge en årsag til, det vil godt høre ministerens svar på. Under punkt 3, ja, så er problemet jo med Ungarn og genopretningsfaciliteten. Så har vi et andet punkt, lidt længere nede, hvor vi taler sure, hvor Portugal og Ungarn skal udbetale lån. Og altså rent faktisk udbetaler vi jo lån, som vi hæfter for i Danmark til Ungarn i denne her sagsfremstilling. Men vi ved jo godt, at de ikke har overholdt retsstatsprincipperne. Hvordan kan vi være med til sådan nogle ting? Altså, hvordan kan vi hæfte for et lån til Ungarn og udbetale penge til Ungarn, når vi ved, at de ikke overholder retsstatsmekanismerne? Og vi hørte endda ministeren sige her, at det var noget, man virkelig lagde vægt på. Men i et andet punkt, jamen, så er det jo helt tydeligt, at vi udbetaler penge til Ungarn, og Danmark hæfter for det lån. Så det vil jeg gerne have en forklaring på. Så taler vi om EU-taksonomien. Og der er jo en stor risiko for, at det her bliver en stor greenwashing. Nu handler det jo ikke om
at vi i Danmark skal investere i atomkraft eller noget andet for den sags skyld. Det handler om, hvordan man finansierer grønne investeringer fremadrettet, og det behøver jo ikke nødvendigvis at have noget med Danmark at gøre, men når man tager energikrisen, som vi har i øjeblikket, som regeringen er ret ligeglad med, ind, jamen så bliver der alligevel sådan en refleksion her. Og der mener jeg simpelthen, at regeringen er nødt til at komme mere til bordet og så fortælle danskerne, hvordan er det egentlig, at man vil sikre forsyningen af energi, når vi kigger lidt længere frem. Vi vil alle sammen gerne have mere vedvarende energi, vi vil gerne have energiøer osv., men hvordan sikrer man egentlig den forsyning? Og det har taksonomien jo noget med at gøre, fordi at de grønne obligationer forventningsvis ligger en del lavere i rente end alt det andet, det sorte. Og derfor bliver den taksonomi jo drivende for, hvad det er, der kommer til at ske rundt omkring i Europa. Og en ting er i hvert fald sikker. Altså naturgas, det kan for hulen da ikke være grønt. Det kan det da ikke være. Så der er jo lavet en handel i porten et eller andet sted. Og det kan vi jo ikke være med til på en eller anden måde. Vi er jo nødt til at markere det her relativt hårdt, vil jeg sige. Hvis man kigger på den proces, der er omkring vedtagelsen af det her, jamen, så er det jo faktisk sådan, at der skal være nogle lande, der melder ud, at de ikke vil være med til det. Altså 65% skal melde ud. Og der er jo allerede nogle lande, der har meldt ud. Melder Danmark også ud? Det må vi jo vide. Er det sådan, at regeringen melder ud, at det her ikke er godt nok? Eller hvad er det egentlig, at regeringen vil gøre på det her punkt? Tak for det. Minister, værsgo. Tak for det. Og vi kommer vidt omkring. Jeg skal forsøge at adressere alle de ting, der har været oppe. Altså for at starte med det sidste. Regeringens holdning er fuldstændig klar. Vi synes ikke, at det er klogt, det som kommissionen har lagt frem i forhold til, at A-kraft og naturgas skal være en del af det, der hører under her. Og derfor bør ingen være i tvivl om den position. Det er også det, vi har meddelt i både politisk. Jeg har sagt, jeg har taget ordet blandt mine EU-finansministerkolleger og sagt det. Det er der også nogle andre finansminister, der har. Vi var en relativt lille klub, der gjorde det. Og det er jo ikke nogen hemmeligheder, der er nogen lande, måske også et, der har et særligt ansvar i det kommende halvår for EU, som har en anden position. Så det har vi krydset klinger omkring. Så er vi jo i gang med nu at nærstudere, eller vi skal nærstudere det forslag, der kommer fra kommissionen, men den danske position er helt klar. Hvordan vi så bedst lader den komme til udtryk, det er jo så noget, vi vil overveje, og selvfølgelig også drøfte med Folketinget. I forhold til nogle af de andre ting, som Valentin tog op, blandt andet i forhold til surloven, så er det måske vigtigt at sige, at surforordningen muliggør ikke i sig selv suspendering af midler, hvis modtagerlandet ikke efterlever retsstatsprincipper. EU's retsstatsmekanisme skaber, når den forhåbentlig snart er aktiveret, en kobling mellem EU-budgettet og overholdelse af retsstatsprincippet. Der er ikke hjemmel i EU-traktaten til en direkte kobling mellem brud på grundlæggende rettigheder og økonomiske sanktioner. Mekanismen omfatter nye EU-midler, som forpligtes fra med 1. januar 2021, og det omfatter lån under sure forpligtet fra 1. januar 2021 og frem. Langt hovedparten af lånene til modtagerlandene under sure er besluttet af rådet før 1. januar 2021, og kun en mindre del af lånene er besluttet efter 1. januar 2021. Så det er den, skal vi sige, juridiske virkelighed, vi opererer i her.
Så bliver der så spurgt til fra flere sider, både fra Valentin og også fra Søren Søndergaard, i forhold til Polen og genopretningsmidler og faciliteten. Udbetaling af midler fra genopretningsfaciliteten til Polen kræver, at kommissionen fremlægger en samlet positiv vurdering og forslag til rådsbeslutning om Polens plan, og at forslaget herefter bliver vedtaget af rådet. I det rådet ikke har godkendt en plan inden 31. december 2021, kan Polen ikke få en forudbetaling på 13% af de tildelte genopretningsmidler. Det er en diskussion, vi har haft her. Jeg kan i hvert fald huske, at Søren Søndergaard og muligvis også Kim Valentin har rejst den problematik ved tidligere lejligheder. Forudbetalinger af midlerne, som udbetales inden konkrete milepæle og mål vedrørende reformer og investeringer er gennemført af Polen. Midlerne vil kun udbetales i takt med, at Polen så opnår konkrete milepæle og mål, efter det, jeg netop har beskrevet, så er afklaret. Det er fortsat uklart, hvornår kommissionens vurderinger og forslag til rådsbeslutninger om Polens plan vil blive fremlagt. Kommissionen er derudover aktuelt i gang med at analysere og vurdere implikationerne af den polske forfatningsdomstols afgørelser på retsstatsområdet for vurderingen af genopretningsplanen. Kommissionen har blandt andet bedt den polske regering forklare, hvordan Polen vil sikre beskyttelse af EU's finansielle interesser i lyset af afgørelserne. Uagtet så er regeringens holdning helt klar. Der bør være en meget stærk sammenhæng mellem en efterlevelse af retsstatsprincipper og adgang til EU-midler, og jeg synes grundlæggende ikke, at vi skal betale til nogen, der ikke lever op til deres forpligtelser. Det er også det budskab, jeg har givet udtryk for blandt mine kolleger i forhold til kommissionen, at vi forventer, at man fra kommissionens side har det udgangspunkt. Når kommissionens vurderinger og forslag til rådsbeslutning vedrørende Polens genopretningsplan foreligger, så vil regeringen vurdere disse i lyset af mandatet om EU-landenes genopretningsplaner, som Europaudvalget gav regeringen den 8. juli 2021, og så vil vi drøfte det med udvalget. Så den korte udgave på den del er, at vi har ikke fået nogen ny indstilling fra kommissionen i forhold til Polen. Der er de lande, som også Kim Valentin beskrev, som hvis planer endnu ikke er sendt frem, og dermed heller ikke er godkendt. Der er forskellige ting, der gør sig gældende. Altså de problemstillinger, der er i forhold til Polens plan, er ikke de samme som dem, der er i forhold til Sveriges plan. Heldigvis, kan man sige, i et svensk perspektiv. Men jeg vil foreslå, at vi prøv at lave et notat, der ligesom kan give et indtryk af, hvad er det, vi ser, at der kunne være af problemstillinger også på baggrund af de meldinger, der er givet. For nu at tage den del. Så på energipriser, det bliver der spurgt til fra flere. Altså, vi følger det meget. Ja. Jeg vil da sige, at han er kommet på højkant. Så begge dele kan åbenbart lade sig gøre. Kim, du kan ikke vide, hvorfor vi sidder og smiler og griner lidt, men det er fordi, dit billede nu er på højkant. Men vi har indtryk af dig alligevel på bedste vis. Vi følger det meget tæt, og jeg kan ikke genkende det billede, du beskriver om, at regeringen ikke er optaget af det her. Det er vi bestemt. Der er vi både en EU-sammenhæng, der er vi en dansk sammenhæng, og vi følger det, som jeg var inde på for et øjeblik siden, meget tæt. Så spurgte du også til, Kim, hvorfor har vi ikke nævnt i det her noget om minimumsløn i forhold til, hvad Ecofin kommer til at arbejde med under det franske formandskab. Og det har vi ikke, ikke fordi det ikke er en væsentlig problemstilling, men fordi det ikke hører under Ecofin. Det er under beskæftigelsesministerens ressort, og derfor er det ikke noget, jeg er kommet ind på. Og så var der et blanding, kan man nærmest sige, er teknisk og et politisk spørgsmål fra Kim Valentin, om man med denne her, de 15%, så kan have en højere dansk beskatning. Og svaret på det er ja, det kan man godt. Det er en politisk beslutning, hvor man ønsker at lægge det. Og det kan man jo have forskellige holdninger til. Jeg forstår på Kim Valentin, at det, at man nu har lavet en bund
gør, at vi skulle blive mere udfordret på de 22. Man kunne også argumentere den anden vej og sige, at nu er der lande, der måske er ligget lavere end de 15, som nu kommer op på de 15. Men altså, med dagens slutning, så er det jo en helt reel politisk diskussion at tage, og det gør vi gerne. I forhold til streamingsdelen og andet, de svar, der er givet fra skatteministeren, og der blev også spurgt til fra Jens Rudes side til de forhandlinger, der skulle pågå fra kultur, eller skal foregå medieaftale på et senere tidspunkt. Der vil jeg foreslå, at vi laver et skriftligt svar på det i samarbejde med skat og kulturministeriet. Det tror jeg vil give det mest dækkende billede i forhold til den problemstilling, der er rejst. Yes. Tak for det. Så er det Anne-Sophie Callesen. Værsgo. Jo, tak. Der er jo både stillet mange gode spørgsmål og sagt mange gode ting, så det er jo et godt eller dårligt alt efter, hvordan man ser det tidspunkt at komme på. Men for lige at samle op på nogle af de ting, der også har været nævnt i forhold til taksonomien, også tak herfra for en god melding fra regeringen på, at som jeg forstår det, at det vil være afgørende for Danmark, at naturgas og muligvis også af kraft, men jeg finder især naturgas vigtigt som ikke værende på den liste. Af kraft har vi ikke nogen heller religiøs holdning til Radikal Venstre. Vi er jo ikke et religiøst funderet parti, men godt i hvert fald, at man vil gøre noget for at få ændret på den liste. Det er der behov for. Også i forhold til retsstat, så hører jeg det sådan, at ministeren siger, at man mener grundlæggende ikke, at man kan stemme for. Altså, det er udgangspunktet. Og det tolker jeg jo sådan, at det er bare sådan, det bliver. At man kan selvfølgelig ikke stemme for en plan, hvis det pågældende land ikke overholder retsstatsprincippet. Så to nye spørgsmål. Det ene om OECD-principaftalen, eller i virkeligheden om noget lidt relateret, nemlig digital beskatning i EU, som jeg egentlig godt kunne tænke mig at høre, hvordan ministeren ser på det, en aftale, der blev lavet i forbindelse med MFF'en, om at man også ville følge op med en digital skat, eller om man kalder det en levy eller en afgift i EU, men i hvert fald det som et parallelspor. Jeg deler fuldstændig glæden over OECD-aftalen, men hvordan ser ministeren på mulighederne for, at man også i EU kan lave sin egen digitale beskatning eller afgift? Og så et spørgsmål om bankunionen, som både er forventet, at det franske formandskab vil tage fat i, og som også er at finde på anbefalingerne til eurozonen, og hvor jeg egentlig savner at høre, hvad nu har regeringen haft nogle år til i hvert fald, og tænke over det, siden man ikke gjorde sin stilling helt klar. Så hvor er regeringen der? Jeg håber jo, at man vil bakke op om, at vi kommer i gang med bankunionen for det første i EU, og også at Danmark ønsker at blive en del af den. Så det var de to konkrete spørgsmål. Tak. Så er det Alexander Grøn. Værsgo. Jo, tak. Du kommer mig lidt i forkøbet, for jeg vil også gerne spørge lidt ind til digital omsætningsafgift på europæisk niveau, fordi det er jo en del af OECD-aftalen er jo, at man netop ikke kan lave de her særbeskatningsregler, at Frankrig skal jo rulle deres tilbage. Og jeg tænker, det er nok også i dansk interesse, at når man laver internationale aftaler om beskatning, at så kan landene ikke ved siden af lave en masse særafgifter, som rammer bestemte udenlandske virksomheder. Så mit spørgsmål er også på, som opfølging, hvad har man så tænkt sig at gøre? Altså mener man stadig, det var jævnt for dit spørgsmål, at man kan gennemføre det her på europæisk niveau, altså en europæisk digital beskatning. Hvis man ikke gør, hvad gør man så i forhold til den del? Det skulle jo være grundlag for finansiering af EU's budget, ikke? Hvad er så ligesom planen? Er der noget fra EU på det? Godt. Rasmus? Jo, tak. Og tak for svarene til ministeren. Og det er jo vigtigt at huske på, det er taksonomien omkring bæredygtige investeringer, vi snakker om, og ikke om, hvorvidt at man i nogle partier kan synes, at atomkraft er evig lyksaligheder. Taksonomien bygger jo bare helt konkret på, at man har 6 objektive kriterier, man skal leve op til. Et af dem
forbedre det ene af dem signifikant, og man må ikke lave nogen significant harm til nogle af de andre. Og der må man jo bare sige, at atomkraft og gassen jo ikke passer ind. Så glad for at høre, at regeringen har været tydelig omkring det. Jeg skal bare sikre mig, at regeringen også sender skriftligt svar til kommissionen, inden fristen udløber, hvor man er lige så tydelig, som man har været på finansministermøder. Og så en meget stor opfordring til, at man tager fat i Østrig, som man jo har gjort på en række andre sager, også fra Finansministeriet, når man har diskuteret budgetter osv. Det synes jeg også, man skulle gøre i den her sag, når nu man har så godt samarbejde med den østrigske regering, og østrigerne har jo været meget tydelige på det. Men det, jeg gerne vil spørge finansministeren om, det er, om han tror, at der kommer... Altså, hvad vil konsekvenserne være, hvis kommissionen kører videre med det her? Fordi det vil jo alt andet lige også gøre, at der vil forsvinde penge ud af grønne, reelle grønne investeringer, hvis det er, at man lige pludselig kan godskrive dem som grønne, hvad end det er atomkraft eller om det er vindmøller. Altså er der en frygt for, at der så vil forsvinde investeringer, som vi jo gør god brug af, også fra danske virksomheder sider i forhold til vindenergi og solenergi? Tak. Og den sidste i denne omgang er Jens Rode. Værsgo. Det er mere... Vi tager Jens Rode med os. Be careful what you wish for. Jeg vil nu er det jo ikke min opgave at forsvare ministeren, men jeg synes sådan set regeringens holdning og også til kendegivelser i det europæiske fællesskab både er og har været meget klare både om retsstatsprincipperne. Jeg har ikke nogen grund til at lave nogen stravmand på, at regeringen ikke står meget fast på det, synes jeg. Det er jo ikke noget, vi behøver at diskutere. Og sådan set også om taksonomien. Her er jeg så bare helt uenig. Og det handler faktisk ikke, Søren Søndergaard, om hvorvidt vi skal have kraft i Danmark. Altså jeg lider bare ikke af det der småstatssyndrom, hvor jeg kun kan se tingene ud fra et dansk perspektiv. Sandheden er jo, Rasmus, at grunden til, at A-kraft, at man kommer til at anerkende A-kraft under taksonomien efter fransk ønske, det er, at den tyske regering med de grønne deltagelse er blevet ramt af virkeligheden. Blandt andet fordi man har lukket atomkraftværkerne. At man har behov for biogas. Altså, det har jo været fantastisk som tysker at sidde og følge med i tysk politik, siden den nye regering kom til, hvor man har set de grønne være sådan fundamentalistisk imod, meget fornuftigt, naturgassen, at den skulle indgå i taksonomien, og det kom ikke til at ske. Men inden for 12 timer, så lavede man en fuldstændig turnaround i den tyske regering. Jo, det gjorde man. Om morgenen var det en umulighed, og lige pludselig om aftenen, så kom den nye miljøminister på ZDF i Højte, jeg sagde, så det, og sagde, at vi bliver nødt til at acceptere naturgas, for ellers så kan tyskerne ikke sikre deres energiforsyning. Og dermed kan der jo ikke, så er flertallet jo væk, fordi så ligger det jo altså mellem Frankrig og Tyskland, som bare er meget afgørende i det her. Og derfor bliver begge energikilder nu accepteret under taksonomien, og så kan vores egen finansminister i Europa nok så højt og gå sammen med Østrig. It's not going to happen. Det er jo den politiske virkelighed. Jamen, det er jo den politiske virkelighed, man står overfor. Og jeg synes bare, at det har sin egen skønhed, at de grønne er blevet ramt af virkeligheden, som altid rammer meget idealistiske partier, når de kommer i regeringen. Men fred være med det, det er jo også den virkelighed, vi så kommer til at stå overfor. Det er jo rigtigt, at regeringen, hvis vi lige tager den energipakke, som finansministeren selv nævner, det er jo så den danske del, har lagt en energipakke frem, men den hjælper jo kun meget, og vil jo kun hjælpe meget få mennesker. Vores forslag er jo, at man tager den mere indtægt, der hedder 2,7 milliarder, som staten får, og så laver man automatisk regulering på vores energiafgifter, sådan at, som vi har det på vindmøller og biogasanlæg, der siger vi jo, at når prisen stiger, så falder tilskuddene. Den samme mekanisme kunne man sådan set have
inden for energiafgifterne, for så har staten altid et forudsigeligt budget, og det samme har vores forbrugere derude. Det kunne man jo godt arbejde med sådan en model. Jeg kan jo godt forstå, hvis en regering ikke er begejstret for at sætte afgifterne ned, fordi hukommelsen i politik er ganske kort, og når så priserne falder, så vil regeringen blive beskyldt for at hæve afgifter så og så mange gange. Men man kunne godt lave sådan en automatisk reguleringsmekanisme, eller i hvert fald overveje det. Og der vil mit spørgsmål til i EU-sammenhæng være, om der er noget i de klimaaftaler og energiaftaler, man har, som vil forhindre det, hvis der er en dansk vilje til det. Et politisk spørgsmål, når vi nu kommer ind på det omkring streamingafgifter og digital beskatning, det er jo, som det jo også altid har været på FTT'en, altså Financial Transaction Tax, Tobin-skatten. Det er jo, om man ønsker at lave omsætningsafgifter, eller om vi gør det sådan, som vi jo altid gør i Danmark, der beskatter vi jo mere omsætning, og vi beskatter overskud, vi beskatter ikke handel. Så en ting er, om det er teknisk muligt, jævnfører OECD-aftalen, men hvad er egentlig regeringens holdning til at lave omsætningsafgifter, hvilket jo vil bryde med den tradition, vi har om at fastlægge afgifter herhjemme. Det skal være det. Tak. Ja, tak. Det er jo sådan, at vi egentlig har berammet et lukket samråd her kl. 14. Men ministeren skal jo svare her under alle omstændigheder. Vi har en mere på talerstolen. Så jeg tror, vi tager en mere med på talerstolen nu her, og så lader vi ministeren runde af, og så må vi se, om der er behov for, at vi efterfølgende skal genoptage efter det lukkede samråd. Så vi tager lige en spørger mere, og så ministeren svarer, og så starter vi på samrådet. Så værsgo, Kim Valentin. Ja, tak for det, og tak for svarene, og tak for en relativt spændende drøftelse af det her, som jeg slet ikke synes er færdig endnu. Det er nogle ret vigtige områder med OECD og taksonomien, især vil jeg sige, der ligger noget i. Jeg fik ikke svar på før omkring, at der blev om der vil være udarbejdet et notat, som forklarer, hvordan man har udregnet provenuvirkningen med særlig fokus på de her undtagelser, der er i OECD-aftalens EU-forståelse, altså det, der er kommet fra EU her, og alle de undtagelser, der er nævnt der. Og fik jeg heller ikke svar på det her med andelsselskaber. Så det vil jeg godt lige have en kort besvarelse. Kan jeg forvente, at jeg får et notat omkring de dele? Så mener jeg, at regeringen burde indkalde til en generel drøftelse omkring forsyningssikkerheden i Danmark. Jeg mener generelt, at regeringen underkender energikrisen, og jeg tror simpelthen ikke, at der er forståelse for det i den danske befolkning, når man modtager regninger på el og gas, som er i den størrelsesorden, vi ser i øjeblikket, der kommer ind ad døren hos folk. Og det bør vi tage stilling til i en generel strategisk sammenhæng. Energi, det er europæisk. Det er et europæisk problem. Det er ikke nødvendigvis et dansk problem. Det er jo sådan, man skaber elprisen. Det er jo på basis af gas, for eksempel. Og derfor så er der en generel forsyningsdiskussion, som man bør tage op i fagudvalg eller europaudvalg, eller hvor nu er, regeringen ønsker. I hvert fald bør vi lægge en strategi for den her meget vigtige del af Danmark, og hvem er det egentlig, vi så skal læne os lidt op af i EU-sammenhæng. Det sidste, jeg lige vil sige, det er, at jeg ved godt noget om finans, det er det, jeg kommer fra, og hvis man begynder at udvande betydningen af grønne obligationer ved at lægge sorte ting ind, som naturgas jo helt tydeligt er, så udvander man jo også den idé, der ligger bag ved grønne obligationer. Altså, at man får en bevægelse i de investeringer, der er på den grønne dagsorden. Den er fuldstændig ubønhørlig,
når man lægger noget, der ikke er grønt, ind i det grønne, så bliver det simpelthen en udvandring. Det bliver noget greenwashing. Og det kan jeg simpelthen ikke forstå, at vi ikke kan komme igennem med på et generelt plan. Og så bliver det jo endnu værre, når man lægger det ind i Fit for 55 og ser på nogle af de mekanismer, man opererer med, altså for eksempel CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism. Kan man forestille sig, at man nu har stemplet al naturgas grønt, fordi altså det, der var meningen med den her mekanisme, det var jo netop, at man skulle få alle dem, der ligesom lægger varer ind i Europa til at tænke grønt. Men nu har vi jo lige blåstemplet eller grønstemplet naturgas. Og det betyder, at vi ikke i den her CBAM, så vidt jeg kan se i hvert fald, kan gå ind og justere for indhold fra energi, der kommer fra naturgas. Fordi det gør vi jo selv. Og det har altså nogle ret alvorlige konsekvenser for mange andre ting, at man gør det i taksonomi. Og det bør man altså i talesætte på et andet plan. Man kan ikke bare lige sidde og lave et lille pip på et rådsmøde. Man er nødt til at lave nogle meget mere vigtige markeringer her. Danmark går foran på den grønne dagsorden. Det skal vi altså også gøre uden for lokalet, altså uden for rådsmødet. Vi er nødt til at gå foran på denne her dagsorden. Men ellers vil jeg sige tak til ministeren. Jeg glæder mig til at drøfte de her ting videre i fremtiden. Tak. Tak. Ja, værsgo, minister. Tak for det. Og prøv at starte med det sidste. Selvfølgelig skal Danmark gå foran, når det gælder det grønne. Det gør vi også. Danmark er internationalt anerkendt som et foregangsland, når det gælder det grønne og indsatsen på klima. I forhold til den konkrete sag, vi sidder med her, der har Danmark klart tilkendegivet vores position. Og gerne anerkende den, synes jeg, fairness, der også ligger i, både når det gælder retsstatsdiskussionen, men også det her, når Jens Rode siger, at selvom han er helt uenig med regeringen, så kan man ikke beskylde regeringen for ikke at have sagt, hvad den mener. Og det er, jeg er enig i begge Jens Rodes synspunkter. Dels er han uenig med regeringen, men også i, at vi har udtrykt vores lige så klart, som Jens Rode har udtrykt sin. Nej. Men der bliver spurgt til, og jeg tror, måske det var Rasmus Nordqvist, vil Danmark afgive bemærkninger til kommissionen? Og til det er, ja, vi vil afgive bemærkninger, der afspejler den danske linje, men også, at vi vender tilbage her til udvalget omkring det. Så bliver der spurgt til forskellige ting. Valentin spørger blandt andet til et notat på provenyeffekterne af OECD-aftalen, og det er under udarbejdelse og vil selvfølgelig blive tilsendt. Retfærdigvis har Kim Valentin spurgt til det også tidligere, bare at sige, at vi er i gang med det, men helt overordnet, så kan man sige, at OECD-aftalen spor 1 skønnes at medføre et årligt mindre proveny for Danmark på ca. 1,9 milliarder kroner, og mindre provenyet vil kunne stige til ca. 2,2 milliarder euro årligt, hvis anvendelsesområdet efter 7 år udvides fra at omfatte koncerner med en omsætning på mindst 20 milliarder euro til også at omfatte koncerner med en omsætning på mindst 10 milliarder euro. Til gengæld så er det så også sådan, at aftalen spor 2 skønnes at medføre et årligt mere proveny på ca. 2,5 milliarder, og samlet set skønnes aftalen derfor umiddelbart at medføre et begrænset mere proveny, som umiddelbart vil udgøre ca. 0,6 milliarder, men som vil falde til ca. 0,3 milliarder årligt, hvis også koncerner med en omsætning på mindst 10 milliarder euro årligt omfattes. Der er tale om et centralt skøn fra Skatteministeriet, baseret på samme beregningsgrundlag og metode som de tidligere oplyste skøn, men som jeg sagde for et øjeblik siden, så vil Skatteministeriet lave et notat på det her, og jeg vil i den forbindelse også bede dem om at udrede problemstillingen omkring andelsselskaber, som jeg også hørte Kim Valentin spørge til. Så er det sådan, at Jens Rode spurgte til, hvilken
form for afgift og metode, man i givet fald vil bruge. Og der vil jeg sige det sådan, jeg kan ikke love, at det vil fremgå af det notat, der bliver lavet, men det vil selvfølgelig være noget, regeringen vil have med i sit udspil, så frem man vil lave noget på dette område, hvordan man så tænker sig at gøre det. Så jeg tror, man må vente i spænding på det udspil, der kommer fra Kulturministeriet, eller kulturministeren på det her spørgsmål, og det tænker jeg også, at Jens Rode vil vente i spænding på og have forståelse for, at det er der, vi tager den diskussion. Så bliver der spurgt både af Kallesen og Grant om, hvad er egentlig status på kommissionens forslag til en digital afgift i EU. Det fremgår af DIR-aftalen, at kommissionen opfordres til at fremlægge forslag om en digital afgift som en ny egenindtægt. Og kommissionen har sat sit arbejde med et udspil hertil på pause for at gøre plads for OECD-aftalen. OECD-aftalen spor 1 om delvis omfordeling af beskatningsret indebærer en klausul, som skal sikre, at landene ikke indfører digitale omsætningsskatter og lignende tiltag til beskatning af den digitale økonomi. Den nærmere fortolkning af klausulen vil være afgørende for kommissionens handlerum. Hvad klausulen præcis betyder for kommissionen er fortsat ikke klart, men vi ved, at kommissionen er meget opmærksom på OECD-aftalens klausul, fordi det her er jo, retfærdigvis, så er det her jo noget, som rådet har bedt kommissionen om at udarbejde på et tidspunkt, hvor man endnu ikke havde OECD-aftalen. Og derfor er man nu i tænkeboks på, hvordan håndterer man det. Situationen er jo også den, at der er et land, Frankrig, som jo har denne her beskatning, som jo i lys af OECD-aftalen nu vil fjerne den. Og så er det jo også sådan til Grants spørgsmål om, hvis man så ikke får egne indtægter her, hvad betyder det så, at der vil jo være et... Altså, kommissionen vil komme med en række forslag til egne indtægter. Det her er så et af områderne. Og der vil vi jo så fra dansk side forholde os konkret til de forslag, man måtte komme med. Og så må vi se det i en helhed på det tidspunkt. Så siger Kallesen, hvad er status i forhold til Danmarks eventuelle deltagelse i bankunionen? Og der er det jo sådan, at en arbejdsgruppe nedsat af regeringen fremlagde i december 2019 en rapport med analyse af spørgsmål om mulig dansk deltagelse i bankunionen. Rapporten konkluderer, at der er mange forhold, der taler for dansk deltagelse i bankunionen. De udstående forhold, der blev rejst i en rapport fra 2015, er enten afklaret eller konkretiseret. Rapporten finder, at bankunionens tilsyn med de største banker er velfungerende og af høj kvalitet, og de væsentlige forhold af betydning for dansk realkredit er afklaret. Regeringen finder dog samtidig, at der er behov for større klarhed på flere områder, inden vi kan lægge os fast på en holdning til dansk deltagelse, og der arbejdes for eksempel fortsat på nye elementer i bankunionen herunder en indskydergaranti. Så derfor vil vi vende tilbage til sagen på rette tid og sted, og det er i øvrigt erhvervsministeren, som har ressort på denne sag. Tak. Godt. Tak, minister. Nu er der ikke flere, der har tegnet sig ind, men det er bare lige for at sige, at ved afslutningen af samrådet, så spørger jeg lige, om der er mulighed for, ikke mulighed for, om der er ønske om at genoptage videre, fordi nu runder vi lige af her, og så går vi over til en lukket del med et lukket samråd, så vi skal lige have slukket for mikrofonerne, eller kameraet.
Ja, så er vi klar til punkt nummer 4 og kan genoptage den åbne del af Europaudvalgets dagsorden. Og jeg vil sige velkommen til ministeren for Fødevare, Landbrug og Fiskeri, der vil forelægge rådsmødet for Landbrug og Fiskeri den 17. januar. Jeg skal lige sige, at vi har også Søren Søndergaard og Kim Valentin med i det virtuelle univers. Men ordet er dit, minister. Værsgo. Mange tak, formand, og dejligt at se udvalget her, også jer, der er på virtuelt. Jeg vil gennemgå dagsordenen til rådsmødet Landbrug og Fiskeri den 17. januar. Der er tre punkter på dagsordenen, som alle er til orientering. Punkt 1 er formandskabets arbejdsprogram, hvor det nye formandskab som sædvanligt præsenterer sine planer for det kommende halvår. Her vil jeg henvise til samlenotatet. Punkt 2 handler om markedssituationen for landbrugsvarer. Markedssituationen er generelt forbedret for de væsentlige landbrugsprodukter i EU, men nogle markeder har i 2021 været påvirket af Brexit og faldende eksport. For mælk og mejeriprodukter var covid-19 en stor udfordring, særligt i 2020. Siden da har markedssituationen generelt været i bedring. Det samme gælder for oksekød. Svinekødsektoren har derimod været præget af meget lave priser over længere tid. Det er blandt andet på grund af en lavere efterspørgsel i Kina, men også eksportbegrænsninger på grund af udbrud af afrikanske svinepest i Tyskland. Der er dog tegn på, at svinekødsmarkedet er i gang med at tilpasse sig den nye markedssituation. Punkt 3 handler om handel og landbrug. Der er fortsat udfordringer i forhold til at afbøde negative konsekvenser af Brexit. Man har fra britisk side blandt andet udskudt implementering af fødevareimportkontrollen. Der er endvidere fortsat forhandlinger mellem EU og Storbritannien i forhold til at løse problemer med implementering af Nordirlandsk protokollen. Derudover forventer jeg, at kommissionen vil orientere om status i EU's igangværende frihandelsforhandlinger. Endelig forventer jeg, at kommissionen vil fremhæve, at man som følge af covid-19 generelt ser stigende protektionistiske tendenser i mange lande. Det sker i form af eksportbegrænsninger eller regulering, der begrænser importen. Det er bekymrende. Under siden sidst vil jeg nævne en sag ved EU-domstolen om farlighedsvurdering af fersk fjerkræskød. Det er sag nummer C89-21. Sagen handler om forholdet og samspillet mellem den generelle fødevareforordning og den specifikke mikrobiologiforordning, når der er forekomst af bestemt salmonellatyper i fersk fjerkrækød. Sagen er væsentlig, da et parti fersk fjerkrækød kan vurderes farligt, selvom kødet ikke overskrider fødevaresikkerhedsgrænsen eller grænserne i mikrobiologiforordningen. Dommen kan blive afgørende for, hvorvidt danske særregler for produktion af dansk fjerkrækød kan opretholdes. Der er indgivet processkrifter, som skal underbygge denne holdning. Domstolen har meddelt, at den har besluttet, at sagen afgøres uden udtalelse for generaladvokaten og uden mundtlig forhandling. Sagen er dermed på vej ind i den afsluttende fase. Hvis I vil vide mere om sagen, kan der henvises til notatet, som blev oversendt tilbage i juni 2021. Tak for ordet. Tak, minister. Erling Bonnesen har bedt om ordet. Værsgo, Erling. Tak for det. Og først tak for orienteringen. Det var meget fint, og der er ikke nogen mandater på denne gang, så det kan vi jo gøre forholdsvis kort, men det kunne være nyttigt lige at følge op på, som vi også så gjorde i går i Miljø- og Fødevareudvalget, at når man jo sådan kigger og får lidt med i debatten, så kan man jo se, at over ved Dover og andre steder, der holder mange lastbiler, kan vi så sige, i kø. Det kniver med varerne ud af en af Storbritannien, altså opfølgningen på Brexit. Og så er det jo nærliggende at få den tanke og stille spørgsmålet her nu. Jamen, hvordan går det med den danske, kan vi sige, fødevareeksport til England? For vi kan jo sige, noget af det, der jo fremgik i debatten i England, det er forud for, at de tog deres afstemning ulykkeligvis. Og det endte med det ulykkeligvis resultat, det gjorde, jamen det var jo, at det var jo den her protektionisme-tankegang, som ministeren også er lidt inde på nu, og man er ligesom måske, vi prøver at blive lidt mere, skal vi kalde det, forsynende selv med nogle fødevarer, det kan være fint nok, men vi kan sige, at hvordan går det egentlig med, kan vi så sige, den danske fødevareeksport til England? Er der nogle protektionistiske engelske tendenser, vi skal være opmærksomme på, og så prøve at stå op imod, så må man jo reagere på det. Det er jo ligesom den ene ting.
Og det andet spørgsmål, det er også det, der fremgår af dagsordenen her nu med formandsprogrammet, som Frankrig jo så har stafetten på, hvor der bliver nævnt en række emner der. Antibiotika, resistens, dyrevelfærd, avlsproblematikker osv. Og så er spørgsmålet jo bare, altså, hvis der er nogle ting, vi skal være, sådan kan vi sige, ops på nu og prøve at være proaktive på, for det er jo alle sammen nogle ting, der ligger højt i vores mindset her i Danmark, for vi netop stadigvæk kan fastholde vores gode, kan vi kalde det, høje niveau på hele fødevareområdet. Sådan at vi kan sige, at vi er på forkant der. Der er også lidt omkring dyretransporter, som der jo så også skal tages hul på i EU nu herinde ret længe. Så det var bare lige, hvad der kan sættes på af ord til det, rent supplerende i forhold til det, som ministeren allerede har sagt. Tak. Tak for det. Der er ikke... Anne-Sophie Callesen, værsgo. Ja, tak for det, og tak til ministeren for en kort og fyndig og god præsentation. Jeg kunne godt tænke mig at spørge til markedspriserne i forhold til, det fremgår jo her, at det især er på forskellige kødprodukter, at priserne har været meget påvirket. Og der nævnes kort noget omkring stenfrugtsektoren i særligt Spanien, men ellers ikke så meget om de grønne fødevarer. Og egentlig bare et spørgsmål om, hvordan de har været påvirket under pandemien. Og så kan der måske komme et opfølgende spørgsmål, når jeg har hørt svaret på spørgsmålet i første omgang. Tak. Ja, så er det ministeren. Værsgo. Jamen, mange tak. Først til Erling Bonnesen. Det er rigtigt, når man ser de her billeder på tv af lange lastbilkøer ved Dover og andre steder i Storbritannien, så er det ret tydeligt, at de er kommet i betydelige problemer i Storbritannien på grund af deres Brexit. Og jeg tror, der er mange briter, der fortryder, at man har meldt sig ud af EU, fordi det giver altså nogle væsentlige problemer. Der er også store tab i forbindelse med det her. Og jeg havde jo et besøg i London her i efteråret, hvor jeg havde lejlighed til at tale med Landbrug og Fødevares britiske søsterorganisation, og hvor de gav udtryk for, at de var hårdt presset på grund af det her. Så det er altså navnlig altså eksporten ud af Storbritannien, som er problemet. Heldigvis oplever vi, at når vi eksporterer til Storbritannien, så fungerer det rimelig fornuftigt. Vi var jo meget hurtigt ude, proaktive fra Fødevarestyrelsens side, i forhold til at lave særlig fødevarekontrol ved Esbjerg Havn, og så sikre gode forbindelser, sådan så at vores varer nemt, hurtigt, ubyråkratisk kan komme fra Danmark til Storbritannien, og det nyder vi godt af nu. Og endelig er det sådan, at briterne har udskudt den her importkontrol, som de havde stillet i udsigt, de ville til at have. Det er de simpelthen udskudt, også for ikke at komme i den situation, de skulle til at undvære produkter. Så mit bedste indtryk er, og det blev også bekræftet i, da jeg var i Storbritannien, det er, at der er et stærkt og et godt udbud af dansk bacon, dansk lurpakket smør, andre gode produkter, formentlig også nogle af de mere grønne, for at komme lidt over i den afdeling, som Anne-Sophie spørger ind til. Så der er altså et marked, der fungerer rimelig fornuftigt. Men det er klart, vi holder løbende øje med det her. Vi monitorerer det. Vi gør vores yderste for, at er der nogle barrierer, så prøver vi at eliminere dem. Vi har også set, at for så vidt angår fisk, at der har været britiske fiskere, der har følt, at det var nemmere at lande deres fisk i Danmark, fordi det var så bureaukratisk at lande det i Storbritannien, og hvis det skulle videre, over den britiske kanal og ned i Europa, så var det problematisk, så var det nemmere at lande i Danmark. Og det har så betydet, at der er danske 3F'ere, der har haft glæde af de arbejdspladser, der har været ved fileteringsfabrikker og andet. Så det har vi jo sådan set været glade for indtil nu. Så til Anne-Sophie Callesen. Altså generelt er det sådan, som jeg i hvert fald er blevet oplyst, at markedssituationen har været god for korn og andre produkter. Og det følger af de generelt stigende råvarepriser efter covid-19. Så der generelt er der et billede af det her.
Men det kan godt være, at vi skal prøve at bore ud om, der på, det kunne være økologiske grøntsager, det kunne være andet, at der kunne være nogle nedslagspunkter, hvor det kunne være interessant at se. Jeg havde lejlighed til her i efteråret at besøge en fødevareproducent i det sydjyske, som netop har specialiseret sig i at lave plantebaseret madvarer. Og mit indtryk er, at det går over al forventning. Altså det, at vi har fået sat det på skinner, sat det i system, at man kan lave plantebaserede burgerbøffer, plantebaserede nuggets, plantebaserede mange andre ting, som virkelig er convenient food og nemt at gå til, men også erstatning for smør, altså blandt andet det her smørbar, som er meget eftertragtet. Jamen det er noget, som der har en stigende efterspørgsel i udlandet, og hvor priserne også stiger. Og der er vi lidt med, altså der er nogle amerikanske udbydere af noget af det samme, men Danmark er faktisk også med der. Og der er det klart, at den landbrugsaftale, vi har lavet bredt i Folketinget, også med det radikale venstre, og det radikale venstre, der jo har gjort meget ud af at få det plantebaseret ind, og det har vi også lagt ind, jamen det er med til, at vi kan styrke den position. Så fremover, når man taler eksport for Danmark, så er det ikke bare vores populære bacon og lurpakket smør, men så vil det også være køderstatningsprodukter, altså plantebaseret burgerbøffer, plantebaseret nuggets, havremælk, det må ikke hedde mælk, men havredrik, og den slags ting, som virkelig er populære. Så jeg tror, der er en interessant fremtid for det. Og der skal vi være vakse ved havelågen, og det er også mit bedste indtryk, at både landbruget er det, men i høj grad også vores fødevareproducenter er meget, meget interesseret i det her. Så der kommer til at ske noget på det her felt. Ingen tvivl om det. Godt, der er ikke flere spørgsmål, så jeg vil sige tak til ministeren. Mange takker.